God morgen, venner, her fra kolde, sindssygt kolde New York. I dag der er det 1. december, hvor den her video bliver filmet. Og lige nu, der står vi ude foran vores hotel. Det er et super fint hotel. Det er forholdsvis dyrt, eller det var så det billigste, vi kunne finde. Men værelserne, de er mikroskopiske små. Men igen, når man er i New York, så er man ude og explore byen. Man er simpelthen ude og udforske det hele. Så man tilbringer alligevel nærmest ingen tid på hotellet, udover når man skal sove. Desværre så er der heller ikke morgenmad med på det hotel her. Det kunne vi godt have ønsket os. Men i dag, venner, der går vi simpelthen en tur op af en sidegade her til Times Square. Times Square kommer længere op, og det skal vi vise jer i dag. Det fede her ved New York, det er jo, der er pizza- og kebabsteder over det hele. Og de koster $1 alle steder. 6,5 kr. For en pizzaslice, 6,5 kr. For en kebab, en døner, 6,5 kr. For en burger. Amen, vi har det hele, og jeg elsker det. Hov, om vi skal skynde os over. Derinde, der har vi så gengæld stamstedet. Prøv at se, de er lige ved at åbne. De har åbent hele natten lang, så hvis du lige bliver lidt lækkersulten om aftenen, hvilket jeg ofte gør, så kan du lige gå ind og købe 4-5 pizzaslice. $1 stykket, det er jo fuldstændig uhørt pris. Det er altid godt at have brædderen op, hvis der skulle komme nogen. Jeg vil sige, metroen her, det er et rimelig skummelt sted. Det er lidt snusket især om aftenen, for der sker hele tiden noget, ikke mad, men lukker på. Der er maskineriet, som der skulle kunne udskrive billetter til os. Men vores kort virker ikke i de maskiner. Vores sedler virker ikke, der er intet, der virker. Så hende, der sidder over bag disken her, vi kan lige hurtigt prøve at filme hende. Jeg var over at give hende sådan en verbal sviner med rigtig fine ord i går. I hvert fald lige op og brokke mig og sagde, det kan da ikke passe, nu at jeg stod over i kvarter og prøvede. Altså, det virkede overhovedet ikke. Og hun vidste ikke rigtig, hvad hun skal sige. Hun blev ved med at spørge, har du internetforbindelse på dit dankort? Ja, det har jeg da, lad os sige det. Men så sagde jeg så til hende, jeg har også prøvet med sedler og hele, men der er intet, der virkede. Så henviste hun mig så i stedet for over til dem her, for hun spurgte, hvis jeg havde wifi-forbindelse på mit dankort, bla bla et eller andet. Så kan man bare tage dem lige her. Man kan bare tage sit dankort og trykke her, og så lukker de en ind, og det tænkte vi, det var smart. Det er jo genialt ting. Og jeg blev så glad og stor hos hende, som der sad op bagved og sagde, tak, det var da en dejlig ting lige at vide. Men i morges vågner jeg så og tjekker min bank, og den har både trukket de $3, som det koster for at køre med metroen, og yderligere 25 kroner bare i taxis, bare for at bruge den der walk-in. Den trækker to gange pengene, når man bruger det her. Og vi kørte med den 6 gange i går, så det vil sige 150 kroner bare i gebyr, bare for at bip. Og så yderligere 6 gange $3 for selve billetten. Jamen, det er noget svineri. Jeg burde lige gå op lige og skælde hende ud og lige sige for borgerlige ord til hende, men jeg gør det ikke. Jeg tier, venner, det er vigtigt. Nogle gange skal man bare tælle til 10 og så sige pyt. Hvor det er vejen frem, det siger jeg. Måske ikke lige her i New York, der koster det så alt for meget. Jamen, det er virkelig dyrt. Metroen fungerer ikke særlig godt, men når man endelig kommer med den, så kører den faktisk stort set alle steder. Det kan også være, at vi bare var uheldige. Men det er meget billigere til gengæld, hvis den nu ikke havde trukket alle de gebyrer. Hold da op, nu kommer vi op i storbyen igen. Og så en lille nordjyde som mig, jeg kan slet ikke finde rundt her. Prøv lige se, hvor stort det er. Der er høje bygninger over det hele, jeg ved ikke engang, hvilken vej jeg skal. Prøv, vi skal lige ud her. Der er så forvirret. Der er en skøjtebane fyldt med gis og børn og mænd, og hold da op. Det viser jeg slet ikke. Jeg har ikke skøjtet flere år, men til gengæld jeg er sindssygt god til det. Det er du så ikke. Oh, det er jeg, så skal vi snart have en konkurrence, det tror jeg nok engang, vi skal. Jeg kan skøjte banen rundt på under 5 sekunder. Lad mig lige hurtigt høre, hvad det koster. Det er så dyrt. Du er sindssygt. For bare at leje den, det koster mellem 15 og 45. Det er også et rimelig vildt spænd. Kan de ikke lige præcisere det lidt mere? Hvis man skal have en stor taske indtjekket og gemt her. $15. En 100-lap vil de have for det. Okay, jeg sætter ikke mine fødder her igen. Det bliver nødt til at sige, så mange penge har jeg bare ikke. Jeg er slet ikke vant til det her. Men det er det vildeste med de her små pakker midt inde i New York, fordi at der er bare højhus rundt omkring over det hele. Og så er der sådan et lille rum her, hvor der ikke lige er noget udover en park og en skøjtebane. Det er slet ikke rykket sig, siden vi kom. Ham der er sådan en, han er god. Are you good? Sorry? Are you good? Yeah, no, we're not good. Okay. No. Nice. We're amateurs. Okay. Alt i alt, så svingede niveauet vist rigtig meget der. Hvis man skulle have noget mad her i New York, så for det første, så alt det man kan få, det er fast food, det er også det eneste, der er sådan til at købe, fordi alting det er vanvittigt dyrt. Det var så nummer to. Nummer to, alting er virkelig bare dyrt. Men så har mig og Palu lige fundet et bedre trick, fordi midt her i alt fast fooden, der ligger som sendt fra himlen, Whole Foods marked. Ej, som sendt fra himlen, lukker jeg dig ind i stjernevrimlen. Tak til Palu for den sang. Selv tak, jeg kan godt synge videre, det gider jeg altså ikke. Og selvom man nok ikke slipper for, at det er virkelig, virkelig dyrt, så kan man få noget sundt og hurtig mad herinde. Så nu skal vi lige ind og vise jer et bedre trick, som ja, vi bliver faktisk ruineret, men det tror jeg, man gør, uanset hvad man skal have herovre. Så er der alt muligt varm mad her, man kan vælge imellem. Der er jamen, også noget, der er så meget. Der er også noget salat herovre, der er virkelig, virkelig meget at vælge imellem. Du er faktisk så meget mad, du faktisk har lavet. Og uanset hvilken Whole Foods det er, så er der sådan en buffet her. Det var der også i Los Angeles, og så har vi faktisk ikke rigtig prøvet andre, men vi går ud fra, at de har det i alle butikker. Det er også meget smart, hvis man bor på vandrehjem eller et eller andet, så kan man bare lige få sådan en lille boks der. Men det er uhørt dyrt, venner. Et halvt kilo mad, det koster 75 kroner. 75 kroner? Men ja, jeg ved du hvad, de kan tillade sig at tage det, de vil, og hvis man så ikke vil købe det,
til den pris, så kan man lade være. Præcis. Så kan man finde et andet sted. Og det dufter dejligt. Man får helt lyst til mad nu. Men vi har ikke råd. Vi har spist her lidt for mange gange nu. Så de sidste dage, vi er i New York, der lever vi bare fastfood til $1. Og man kan også sidde og spise herinde. Der er sådan en helt food court derinde, hvor man kan komme ind og sidde og spise. Og der er også noget pizza der, hvor man kan købe. Endnu mere mad derover også, men de har alt. God mad, lidt mere hjemmelavet mad, men også meget dyrere end fastfood. Et lille bonusfakt, som vi i hvert fald kan mærke, det er, at vi vist er lidt mere villige til at blive vaccineret i Danmark. Der står sådan nogle poder shops her, pop-up shops, der bare lige er sat op, og de tilbyder selvfølgelig gratis covid-19 vaccination. I forgårs var vi også inde på et apotek, og der stod, at hvis vi valgte at blive vaccineret, så ville man få en $20 gratis rabatkupon til den shop. Så du kunne gå ind og shoppe for $20 gratis, hvis du bare valgte at få stikket. De eddermane var godt nok ivrige efter at få folk stukket herover. Gad gerne at vide, hvor mange der faktisk var. 60% cirka. Et skud for hoften, 3%. Jeg ved det ikke. Men jeg ved, det er 60%. Det ved du så ikke. Ikke præcis 60%. Okay. Det kan være cirka 60%. Ja, og jeg kiggede for en måned siden, der var det 55, og så smider jeg så lige 5% oveni på en måned, men jeg er ikke sikker. Så kan man slet ikke regne med dit bud. Vi er kommet op på Times Square her, og jeg må sige, at jeg er faktisk lidt skuffet over det. Det er det, man altid hører om, når man ligesom taler om New York, og det er kendt for alle de her kæmpe reklamer, der hænger over det hele, bare med lys, og der er så mange tv-skærme på alle bygninger. Det er faktisk vildt nok, når man lige sådan står og kigger, men jeg synes ikke, det er så meget anderledes end resten af byen. Der er måske lidt flere her, men det er også det. Jeg gad faktisk gerne se det om aftenen, når der var bælragende smørk, fordi så kunne jeg forestille mig, at det føltes lidt vildere, fordi så lyste det jo hele gaden op. Der er ikke engang behov for gadelygter. Det er vildt nok, men så vildt er det altså heller ikke. For der hænger virkelig også mange af de der reklameskærme rundt i resten af byen. Der er bare lidt flere her. Til gengæld så har jeg set nogle videoer på YouTube. Hvis der kommer et eller andet breaking news, for eksempel en eller anden, der er død eller et eller andet, så alle de reklamer, de bliver overskrevet med breaking news, og så går der et sæt igennem alle de folk, der går her. Så stopper alle lige op og kigger op på skærmen. Det er rigtigt. Det er helt glemt. Det gad jeg faktisk gerne at se på skærmen. Jeg gad gerne se det. Jeg gad ikke have, det selvfølgelig skulle ske. Eller så skulle der ske en eller anden glædesbegivenhed. Et eller andet med, der en eller anden, der fyldte år, så de lige blev overstrålet af fødselsdagshilsner. Det gad jeg faktisk også gerne se. Men ja, når man står lige her, så havde jeg nok også selv forventet lidt mere af det, når man siger Times Square og hører om det. Og så vrimler det med hjemløse. Det æder med en med synd. Og der kommer en ud i krydset nu, og jeg tænker bare, at det må være absurd koldt her. Jeg håber godt nok, de har et sted at gå hen om natten, et eller andet herberg eller noget, de kommer til. Men i hvert fald, venner, det skal vi ikke snakke mere om nu. Glem ikke at smide et kæmpe stort like, hvis du kunne lide den her video, og husk også at subscribe, hvis du endnu ikke har gjort det til vores ekstra kanal. Og hvis du heller ikke har gjort det til vores main kanal eller vores clips kanal, så er der altså link til dem nede i beskrivelsen. Det vil være en kæmpe stor støtte for os, så hvis du godt kan lide det, vi laver, så gå ned i beskrivelsen og følg os diverse steder. Det betyder absurd meget. Nu begynder mine øjne at snart at løbe vand på grund af den her kulde, så vi vil bare til at smutte herfra. I må have en fantastisk dag, venner, og så håber jeg bare, I fik noget ud af videoen, fik et par gode fif og nød den. Møgne, kan I have det, som I ser ud, skide godt. Okay, sidste klip. Kom da, han går i bare mave og spiller, og der er minusgrader. Der er minusgrader, han går i bare mave. Han går i trusser og spiller. En mand, jeg har aldrig set noget lignende. Det er en guitar. Ja. Må vi, nu slutter vi videoen. Vi ses.